Det er sgu lidt specielt. Herovre på Fanø, der har de med at lave sådan underlige opslag. Da jeg kom herover i december 21, der var der nogle opslag op fra Nordby, hvor folk havde fundet en nøgle. Og faktisk ved jeg, at min far han tabte en nøgle for altså rigtig mange år siden. Han døde for mange år siden. Og den fandt han aldrig, og den tror jeg dukkede op deroppe i et opslag. Ikke? Så var der noget, et opslag op fra Nordby med noget tøj, der lå på stranden, altså bukser, overdel og jakke, lagt på stranden, som sådan en helt krimi-episode, ikke? Og det var opslået om aftenen, og jeg så det først om morgenen og tænkte, hvad fanden er nu det her? Fordi jeg havde nogle relative, der havde været herovre, eller var herovre, som var meget unge osv. Og så kom der en bemærkning, som jeg tror var fra en falsk profil, altså en profil, der var herovre, men jeg tror ikke, det var hende, der skrev, at der også lå undertøj i hovedgaden, så det blev sådan rigtig, rigtig ulækkert, ikke? Hvad kunne der være sket, og så videre. Så har der været løbende personangreb, altså sådan noget, man blander udenom, eller det du skriver, forstår jeg ikke, eller det er, du ved, altså, undergravende virksomhed. Det er der også på min telefon, så det er ikke overraskende, men det de gør, det er, at de bruger en falsk profil, og så ser det ud som om, at lokalsamfundet også er med på den, hvad jeg egentlig ikke tror, det er. Altså, det kan godt være, at der er nogle enkelte kriminelle, men så mange er det nok heller ikke. Så var der altså de der, i dag for eksempel, der var der en, som jeg tror brugte en andens Facebook-side, en der kaldte sig Susanne Gram, der kom med det ene angreb efter det andet. Hvad snakker du om? Det du siger noget, du ved ikke noget om, hvad du snakker om. Hvorfor søger du ikke altså blande dig udenom? Og så var der en der hed Søren Lang, der kom med en der hed, hvorfor flytter du ikke bare til Lolland? Og sådan noget. Lidt eller det jeg også hører på telefonen. Ikke? Så lige nu, så var der forleden dag, der var nogen, der havde fundet en lidt giftig ting, en adrenalin-sprøjte. Og det fik mig da til at tænke lidt over, både hvordan man kan blive kastet ud i noget ragnarok, også i forhold til den aflivede hund med allergi og den anden med hjerteanfald. Man kan sige, at selvfølgelig kan det være noget helt andet, de har været udsat for, hvis de overhovedet var udsat for noget. Men det der med altså jeg har også nogle gange fundet hjertemedicin, der lå på en vej, ikke? Hvor man tænker, det er jo ikke helt uskyldigt, vel? Det er meget sjældent folk, de sådan smider ud af et bilvindue, ikke? Medmindre det er folk, der har stjålet noget. Så man kan sige, men de er lidt, altså et eller andet sted, så alle de her opsæt, det tegner jo et billede af, at der foregår et eller andet lidt ugennemskueligt, ikke? Lige nu her, der var der så nede fra den der købmand med den spændende pengeautomat. Der var så et kort fra Cecilie Frygherr. Du kan se, det var Sydbank. Og så vidt jeg ved, så er, altså det eneste jeg ved om hende, det er, at hun arbejder på TV2 som vært. Og at hendes, jeg ved ikke om det er hende, jo det er vist hendes far, som har haft travheste. Jeg har faktisk arbejdet hos Frygherr, men det var i Birkerød. Og jeg tror ikke engang, jeg har mødt Cecilie, hun arbejdede i København. Men det kort der, det virker jo som om, at det godt kunne være gammelt. Jeg formodentlig har hun altså været gift langt. Jeg forstår heller ikke, hvordan det kan være Sydbank, men det kan være en, der hedder det samme selvfølgelig, men det virker lidt underligt. Med mindre, at det kort, der har været i brug i lang tid, og i virkeligheden hører til København TV2, måske. Jeg ved, at TV Syd har været herovre en del. Jyske Vestkysten har også været herovre en del mere end normalt. De har skrevet noget om vandkvalitet, som bestemt ikke kan være en nyhed på en eller anden måde. Og de har skrevet noget om døde fugle, og det blev de ved med at skrive om i lang tid, uden at snakke om andre døde dyr. Så de er herovre. Det er jo altså når der begås en eller anden form for forbrydelse, så kigger man ofte på familien, sjovt nok.
Fordi det er tit der, følelserne er op at køre osv. osv. Der, hvor der kan være partier mod en, og der kan osv. Så kan man jo spørge, om familiens journalister er særlig familiære, når det kommer til stykket, ikke? Så har der været her det sidste, det har faktisk været hele tiden, der har været nogle rigtig grimme billeder af katte, altså syge katte, og der er faktisk, jeg har faktisk fornemmelse af, at nogle af de Twitter, jeg har anmeldt, altså anmeldt videoerne, men jeg ved ikke, om de kommer de steder hen, hvor de skal. Der var så en journalist fra BT, der sagde noget af det samme, at der var rigtig mange ubehagelige billeder med dyr på YouTube og Facebook. Hvordan han lige kom på det, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, jeg har meldt på en hel del billeder, som virker som nogen, der ikke tager sig godt af dyr. Og det, der er ved det, det er, at man kan godt få en fornemmelse af, at der for eksempel er mange i området. Det kan være en enkelt person, men det kan også være en person, der samler en masse billeder og bare giver dem nogle Twitter-kontoer. Altså en, der leder efter billeder. Og så ser det jo ud som om, at i min verden, at det hele er nogle onde mennesker. Det er en form for grooming egentlig. Altså en form for radikalisering. Og det er en type radikalisering, der også kan foregå med politisk ærne. Altså lad os sige, at det eneste, jeg ser, det vil være død og vold og ulykke osv. Og det ved de, det reagerer jeg ikke på. Så de prøver lidt med dyr, fordi de ved, at jeg kan lide dyr. Ikke? Så det, man prøver at skabe, det er en frustration og en vrede hos folk, eller måske en nedsmeltning af en eller anden art. Lidt ala, hvis jeg sidder og snakker på telefonen og får fat i den ene person, der sjofler, undergraver, lægger for had og så videre. Hvis de så udgiver sig for at være myndigheder, så kunne jeg jo godt få den opfattelse, at myndighederne er min fjende. Men den opfattelse, den deler jeg ikke. Selvfølgelig vil der altid være nogen i en stat, kommune, altså politiet, der vil være et par stykker en gang imellem, som skal en gang imellem fanges på handel med stoffer eller korruption osv. Sådan er det bare, fordi der er mange mennesker. Lad os sige, der er, jeg ved ikke, hvor mange de er, om de er nogle tusind på kommune og politi. De er måske, jeg ved ikke, hvor mange de er, men altså, lad os sige, at en stor virksomhed med 3.000 mennesker, der vil jo hver måned være nogen, der bliver fyret for at stjæle af lageret eller kassen eller et eller andet. Så det er jo ikke overraskende, men det er jo fandme ikke hele verden. Så det er de her medier, formentlig kredser det omkring Susanne Bier og filmskolemanden og bibliotekerne, og som måske med tråd til Irland og tråd til Plekingbanden. Det de forsøger at gøre, det er at isolere. Og det er, at de groomer i retning af, at der kan du bare se, at verden er et ondt sted. Hvad vil du nu gøre? Og så er det jo naturligt, at man tænker at flygte eller kæmpe. Og det, jeg tror, de prøver at fremkalde, det er sådan en reaktion. Ikke? Så i virkeligheden har jeg har ikke noget imod, hvis der er rigtig nogen, der sidder og sjovler mig på telefonen, og så siger fra over for dem. Fordi det er nogle gange det, der skal til, at man siger, nu holder du din kæft med det der, ikke? For eksempel var der en på veteranen i går, der forsøgte at undergrave mig og sige, altså for det første, det var en DR-jingle. Og så siger hun, ja, men det skal nok passe, og i sådan en helt mærkelig toneleje. Ikke? Og så siger jeg, men er der ikke, hvad med psykologlinjen, er den åben? Nej, der var, vi ved ikke, hvem du er, bla bla bla. Så man prøvede at få det til at se ud, som om det var mig, der havde et problem. Men i virkeligheden så var det DR-jinglen, og det var, der er ingen hjemme, og Vi tror ikke en skid på det, og det er jo ikke veteran. Så man kan sige, at den, og jeg tror også noget af det måske er for påhørs skyld. Altså dem, der følger en tråd af alias Falk Susanne Gram, får en opfattelse af, at jeg er en idiot. Ikke? Så det er tilsvining med påhører. Jeg skal lige sige, at jeg er nok en kold skid, hvad det angår, fordi jeg er fandme ligeglad nu. Det jeg godt kan lide, det er, at nogle af dem kommer i fængsel.